Halv minut. Så Sebastian. Horsens MTB Christian Break. Urban Kids 4-8 år 2014. Vi tæller ned de sidste 10 sekunder. Klar, Basse. Nu har pedalen rigtigt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo, løbet er i gang! Sådan, det ser godt ud. Det ser super fedt ud. Kvoten er 1,7, så de er her jo inden for ganske kort tid. Hej Sebastian. Så er det så sejt. Det var det første Sebastian Vestergaard. Flot Sebastian. Det er også Mathias Amundsen og Valdemar Skov Nielsen. Mathias og Lanse, de er cykling i Norge, og Valdemar og cykling i Kolding. Vi fik også Asger Møller ind fra Gamle Ryn. 8 rytter er nu gået ud på anden omgang. Og her er en rytter fra Varde. Arme op ad her. Op ad, pas på hinanden der. Først var det Ulrik Rode på Norge. Hvor er du sej, Sebastian. Og Blue Mountain. Hvor er du sej. Vi kan også Kasper Sink på det her fra Tina Milikovic. Tina Milikovic. Den første pige. Den førende pige. Tina Milikovic på det her. Hun ligger nummer 1 på pigepladen. Skarpt og fuld her. Hypermar, tror jeg. Victor Gosti, Anne Hansen, Hej, Ham, Birgitte Skovgårdsvand, Anna Buk, August Koborg her, og Christian Estes. Ja, det er flot, Sebastian. Dygtig. Og helt rigtig gearing der, så er det der. Tryk. Bertram Møller fra Gamle Ryn. Og lige efter ham, Sebastian Johansson fra Vojens. Så har vi den førende rytter her. Nu 2 omgange. Først fik vi lige Jesper Faber forbi, Jens Faber for at gå i flug, og så kom han Philipsen. Han kørte sin anden omgang i 5.50. Og vi kunne sige, at Lukas og Varde er på vej ind på stævnepladsen. Kom så, Sebastian! Giv den gas! Kom så! Flot, Sebastian. Dygtig. Godt. Og Mina Filippovic. Henholdsvis nummer 4 og 5 i klassen. Så den førende lytter her. Og det går stærkt. Det var Ebert Dien Thilsen. Han var nu på
Markus Vester og Mads Vesterdalen forbi. Og her var det sejt kæmpende. Er du god, Sebastian? Og det var det sidste. Anna på. Nu må gøre Anna her, kigger sig tilbage. De vælger fremad. Flot, Sebastian. Kør! Malte Fugle. Nok kæmpe færdigt. Møller. Før ham var det Sebastian Skorpen Johansson. Vi kan også Sebastian Vestergaard forbi. Tryk. 41, her. Kæmper. Nej, her. Kom så, Sebastian! Kom så! Og det gør du også her. Blot hævet. Kom så! Det er sejt! Sebastian. Wow, du er dygtig. Kom så! Du er sej. Det sidste omgang, Sebastian. Sidste! Giv gas! Jeg tror ikke, vi har mange af de omgang med. Kom her, han gør 41-67. 41-67 på vej. Han når i hvert fald sin omgang. Sådan der. Det var Malte Fugle, nummer 4. Markekassen. Det rykker mere. Sejt. Det er sidste gang, Sebastian. Sidste gang. Dygtig. Godt. Og 30 sekunder. Luk. Sådan der. Det var Ulrik Rode fra Nanse IF Stykkel. Og husk, med det første mål, når man er heroppe, og der er masser af placeringer at kæmpe om. Jeg kan se, at der er nogle af dem, der giver gas nu. Det sidste. Flot passage der. Og her kommer fra Gedved, og jeg tror, det er til en tredje plads. En tredje plads i drengeklassen. Alfred Keller, nummer 3. Der var der kamp om til det sidste.